Vi skal nu til kåringen af årets erhvervsinitiativ 2018. Det er jo som sagt en pris, som JSI Sønderborg udsteder simpelthen for at udbrede kendskabet til erhvervslivet i Sønderborg Kommune for de små og mellemstore virksomheder. De nominerede virksomheder til årets erhvervsinitiativ 2018 kommer jeg til at nævne nu i en fuldstændig vilkårlig rækkefølge. Den første er Bike and Snow for You. Det er en virksomhed, som er blevet grundlagt i 2014, og dengang havde de jo et rent fokus, der hed, som var en skisports, skiudstyrsbutik. De har simpelthen valgt at se forretningen på en helt anden måde, i det de samler to sæsonbetonede forretningsområder under et tag. Vi har simpelthen valgt den her virksomhed, fordi de forsøger at gøre det ret godt også, at drive en specialiseret forretning i Sønderborg med high-end udstyr. Pahama Productions. Jamen, det er en virksomhed, som udvikler unikke løsninger inden for konstruktion af avanceret lean- og produktionsudstyr, specialmaskiner og automatiseringsløsninger. Den var faktisk i sin tid grundlagt i 1965 som en ren maskinfabrik. Vi har udvalgt denne her virksomhed, fordi de investerer i fremtiden, robotteknologi ikke mindst, men de indgår også i forskellige projekter, og de bidrager med arbejdspladser til Sønderborg Kommune. Better Energy Solutions AS. Jamen altså, det er en virksomhed, der beskæftiger sig med at levere kvalitets solcelleanlæg, som simpelthen bliver tilpasset den enkelte kunde. Det er driftsikkert og har for det meste et lille eller et mindre behov for vedligehold. De kan håndtere hele værdikæden, og det er alt fra udvikling, finansiering, installation, drift og vedligehold. Vi har valgt den her virksomhed, fordi at de sætter Sønderborg på landkortet. De går for os i udviklingen også af større solcelleparker. Swipebox. Jamen det er en virksomhed, der leverer internationale logistik, eller leverer løsninger til internationale logistikvirksomheder og til detailhandlen til de her selvbetjeningspakker. Og softwareløsninger, som gør det simpelthen nemt og hurtigt og fleksibelt for både kunder, forretningsvirksomheder og sende og modtage pakker eller forskellige forsendelser. De har simpelthen bevæget sig ind på et monopollignende marked, og det er faktisk også derfor, vi har udvalgt dem til at være nomineret i år. De gør det nemlig også med en ambition om at gøre e-handel lettere, både for kunder, men også for leverandører og for fragtmænd. Og sidst, men ikke mindst, Guide to Know. Det er en virksomhed, der leverer digitale læringsforløb i tæt samarbejde med deres kunder, hvor de simpelthen sætter en stor pris på kvalitet, tilgængelighed, rådgivning og support. Det er rigtig vigtigt for dem, at det er i fokus. Vi har valgt denne her virksomhed, fordi at de simpelthen udvikler læringsmoduler og skaber dokumenteret værdi for kunder og forbrugere. Om dette års vinder, der har vi en juryudtalelse, der lyder således. Virksomheden ser muligheder frem for begrænsninger ved at være utrolig omstillingsparate, ture gå ind på et ustabilt marked, produktet er bæredygtigt, og de prioriterer at foretage investeringer i Sønderborg-området, hvilket viser en fightervilje. Juryen lagde især vægt på, at virksomhedens lokale fokus, positive udvikling, og at de er med til at sætte Sønderborg på landkortet. Så, vinderen er... det er spændende. Better Energy Solutions. Lad os give den en kæmpe stor hånd. Kan jeg lukke dem på scenen?
Jamen først og fremmest mange tak til OSCE for overhovedet at nominere os. Det var vi da meget glade for og overrasket over. Og i bund og grund så burde jeg have alle mine medarbejdere med her, fordi at det er jo vi er jo en virksomhed. Kan vi lukke dig længe ind på scenen, for jeg tror, du må godt vil have nogle billeder. vi er jo en virksomhed, hvor jeg selvfølgelig ikke står alene med det, så vi er jo en del. Så alle mine tanker går selvfølgelig også til dem, fordi de skulle have været her. Men det kunne de ikke, fordi de er ude at tjene nogle penge, så det er jo dejligt. Men Jamen, Bed Energy i grunden Solution startede jo i tidernes morgen som AT Solar, som i grunden en lille virksomhed, som Lars og jeg stiftede sammen i mit soveværelse, hans garage. Og det var i grunden et fritidsprojekt. Vi var begge to ansat hos Linak, som er et fantastisk sted at være. Det var, og vi tænkte bare, nej, det kan vi da prøve det her, så må vi se, hvor det bærer hen. Det var tilbage i 2011, og så er det jo udviklet sig igennem tiderne, og vi begyndte at bygge solcelleranlæg, og vi begyndte at bygge større solcelleranlæg, rigtig store solcelleranlæg. Og nu bygger vi solcelleranlæg, som er så stort, så man kan ikke se fra den ene ende til den anden ende. Og det er jo bare et eller andet sted, også til jer unge erhvervsledere, som sidder her, det er med at prøve at springe ud i det. I 2016 var der simpelthen en virksomhed i hovedstaden, som hedder Bed Energy, som sagde, ved du hvad, I er pissegode nede i Sønderborg. I skal være vores brohoved til Europa. I skal være vores teknologicenter. Vi skal lave alt udvikling og innovation i Sønderborg, for det er det, I har kompetencerne til det. Må vi ikke godt få lov til at købe jeres virksomhed? Og det er derfor, i dag hedder vi Bed Energy Solutions. Det endte så med, til sidst i år her er blevet en fusion med Bed Energy, AT Solar, Bed Energy. Og for at være helt ærlig, så er vi faktisk Nordeuropas førende inden for det her udvikling og finansiering af store solcelleranlæg med datterselskaber i Holland, i Polen, i Ukraine. Og vi er næste år, jeg er lige ved at tro, det bliver et tissi for et omsætningsbeløb. Selvfølgelig ikke alene i Sønderborg, men i koncernen generelt. Og det er jo et eller andet sted, altså det er jo en fed historie, en fed rejse, vi har været på. Og det var også derfor, for et års tid siden, vi tænkte, jamen nu skal vi sgu, vi bundfester os her i Sønderborg. Vi flytter kontoret fra Vejle til Sønderborg, så lige om lidt sidder vi over 25 mand ude på Fynsgade. Vi er lige arbejder med at købe grunden lige på den anden side af Fynsgade, så vi kan lave et stort testcenter inden for vedvarende energi og sådan noget. Så vi vil vækste her, og det er noget, som Lars og jeg, dengang vi lavede det her møde, sagde, jamen okay, jamen det vil vi gerne, men så bliver det her ved os. Vi vil hverken til København eller Kolding eller Vejle eller nogle andre steder, det skal være her sådan. Så det er sådan set, det er historien. Men tak for det, og mange tak for nomineringen.